Lyde. Lyde kan være uhyggelige. Lyde kan bringe glæde. Lyde kan lave mysterier. Lyde kan så utrolig meget. Derfor er en af de mest set videoer på min kanal. Det har altså været noget omkring lyde, fordi det er fantasien. Det er fantasien, der bare løber afsted. Og i den her video, der kommer vi til at høre nogle meget, meget, meget uhyggelige lyde, som altså stammer fra skoven. Og nogle gange, når man hører uhyggelige lyde, så kan de være behagelige nok, hvis du hører dem i sofaen. I forbindelse med, at du ser en eller anden serie eller sådan noget, så er det sådan, ja, det er fint nok, jeg ved godt, hvad det er. Men når du så ser det et sted, som for eksempel skoven, eller hører det, som man jo gør med lyde, hører det fra skoven. Husk på, skoven, det er altså steder, hvor alle de her myter og legender, de altså i forvejen opstår. Så når der er et sted, hvor så noget er så mystisk, og der så opstår noget, du overhovedet ikke kan forklare, så det er altså der, at tankerne virkelig kan drive dig afsted. Vi skal som sagt kigge på 5 forskellige lyde, og de her lyde stammer alle sammen fra skoven. Jeg har sådan flere steder, hvor jeg godt kunne tænke mig at så se på lyde, eller høre lyde, hvor de kommer fra. Og der er en, hvor det handler om dybet, altså havets dyb, som jeg også tænker er ekstremt mystisk. Blandt andet fordi, vi ved ikke særlig meget om havet. Vi ved trods alt noget om skovene, og vi færdes i dem. Men der er delt med også meget uhyggeligt, der kommer fra skovene. Men jeg vil ikke spille mere af jeres tid. Jeg synes bare lige, vi skal tage det første klip her sammen, og så kan vi lige snakke om bagefter, hvad er det her egentlig for noget. Så vi gør bare lige sådan her, så I kan se hele skærmen, og så kan I se her, at det her, det er altså en skov. Der er lige en lille smule sump og sådan noget, men det er en skov, og der er noget af toppen, der er røget af, så det er højst sandsynligt noget, der er blevet fældet på et tidspunkt. Men så prøv lige at høre her. Men inden vi går videre med den her skræmmende video, så vær sikker på, at du har subscribet. Tag lige så klokken til, så du ikke går glip af noget, og prøv lige at se, om ikke godt du kan finde like-knappen. Det er utroligt scary. Først og fremmest, lad os lige snakke om, hvad det er, man skal forestille sig, at det her det kunne være. Det her det kunne være så mange forskellige ting. Hvis vi skulle kigge på det uhyggelige, så er det jo, det lyder jo som et monster af en eller anden art. Men hvis nu vi skal prøve at bringe en lille smule rationale til, altså en lille smule fornuft, så vi ikke nødvendigvis tænker, at det her det er et monster. Fordi igen, som jeg har nævnt før, hvis det oprigtigt var noget, der var hammerfarligt, så havde vi hørt om det i medierne et eller andet sted. Men prøv lige at høre. Hvordan er lyden? Er det i et stort, åbent rum, eller er der ekko? Det er et ekko, der lyder som om, at det kunne have været optaget i en kælder eller et eller andet. Jeg er med på, at træer kan også være med til at reflektere utrolig meget lyd, og der er jo mange træer omkring. Men den her lyd, den er mere isoleret. Altså, jeg er ikke sikker på, hvor ægte det her er. Men hvis det er ægte, så er der altså nogle dyr, der godt kunne lyde nogenlunde sådan her. Og særligt sådan noget som elge og den slags i brunst. De har altså sådan en meget lyd. Og det er altså sådan, det lyder. Prøv at høre første del. De der, det er jo sådan, de puster den der lyd ud igennem sig. Så det er meget kort. Det er ikke noget, der bliver ved sådan. Det er sådan en kort nogen. Så den er altså en anelse uhyggelig, når man bare lige hører den. Men hvis man så kobler den med et dyr, der kunne være i brunst, så skal man selvfølgelig stadigvæk lige være på vagt, fordi at dyr, der er i brunst, de er ikke altid glade for, at der er nogen omkring dem, som de ikke kan hoppe på. Men den anden lyd, den er jeg nødt til at erkende, den er altså en lille smule uforklarlig. Prøv at høre det sidste her. Det lyder jo mest af alt som et grin, men det kunne altså også godt være et bæst af en eller anden art, en ulv eller et eller andet, der gør. Det kunne det også godt være, men det lyder altså som noget uforklarligt, der griner. Men lad os prøve at springe videre til næste lyd. Og den næste lyd, kan I se her, det er altså noget, der foregår på et ret åbent sted, hvor der så er sne over det hele. Men lyden skulle altså komme et sted fra skoven, altså i træerne, i noget, du ikke kan se. Prøv at høre her. Og han prøver jo at filme hen imod, hvor han mener, lyden kommer fra, men vi må da være ret enige om, at den lyd, der den cirkulerer, den kommer, det er et brøl, der kommer alle mulige steder fra. Jeg synes i hvert fald, den her, den er for mig uforklarlig. Jeg vil godt lige prøve at høre det igen. Det kan jeg ikke forklare, den der.
Og hvis vi springer videre til den næste her, som altså er nummer 3 på listen, så kan vi se, at det her det ligner altså noget af den skov, som vi vil have i vores klima. Så ja, det kunne jo godt være noget, der kunne friste til at tro, at det kunne være noget, der var i nogle danske skove, det her. Men lad os prøve at høre. Okay, en fugl er ikke skræmmende. Den lyder meget sød. Det lyder som noget fra Jurassic Park. Den der dobbelt lyd, der er, der er noget, der brøler, og så kommer der noget lyden ud gennem næsen, som er den høje tone, det her. Det der, det er et bæst. Det der, det er ikke et dyr, som jeg umiddelbart kender til. Det der, det er et bæst. Den der, den er 100% uforklarlig. Og den skulle jo så være i noget, der ligner vores skove, så det er jo meget lækkert. Men lad os prøve at se det næste her. Det ligner jo umiddelbart også noget, der er vores skove, men som man kan se her, så det her kamera, det er optaget ret højt op fra, så det må være noget, der ligger nede i en dal af en eller anden art. Så jeg er ret sikker på, at det ikke er dansk, fordi så sådan et terræn har vi jo ikke umiddelbart. Men lad os prøve at høre, hvad der er her. Her, hvis han filmer ned mod en dal, så kunne det så godt være, at der er en eller anden form for ekko her. Lad os prøve at høre. What? Den lyd gav absolut ingen mening for mig. Det lød som om, at der var en, og der så lige pludselig var flere, og der var en eller anden kamp omkring det. Det var ikke en lyd, jeg umiddelbart brød mig om. Ikke, at jeg brød mig om de andre. Men nu ved jeg jo heller ikke alt af alle typer dyr, hvordan de lyder, og hvor, hvilke skove de eksisterer, og hvordan de lever osv. Så det er jo med til at gøre det ekstra creepy for mig, fordi det er så uforklarligt. Jo større sandsynlighed jeg har for at kunne forklare noget, jo mere roligt har jeg det med det. Igen er nødt til at sige, at jeg tror ikke på, at der eksisterer rigtige monstre, fordi så vil vi have hørt om dem. Ikke bare som i historier, men vi vil have hørt, at de er opdaget, for der er så folk, der opsøger den slags. Men det der, det er for mig uforklarligt, og derfor skræmmende, og derfor noget, der bare sætter sig som en kæmpestor klump lige herinde, jeg ikke rigtig kan skille mig af med lige nu. Lad os prøve at høre den sidste, og dermed den nok mest skræmmende. No fucking way!